Hej, velkommen til EcoEgo. Jeg hedder Brian Traum, og jeg står i vores fysiske butik i Nørre Farmarksgade 82 i København K. Men jeg vil velkomme dig til vores webshop på internettet. Hos EcoEgo siger vi, green living made easy. Hvad betyder det? Det betyder, at vi gør alt, som vi kan for at gøre det nemmere for dig at leve en grønnere livsstil. Hvordan gør vi det? Vi gør det blandt andet ved at sikre, at alle de produkter, vi tager ind i vores sortiment, opfylder de strengeste krav inden for miljøvenlighed og etik. Det gør vi, før vi tager den ind i butikken. Kig rundt på vores hjemmeside. Det er masser af inspiration og information om vores produkter, det som vi laver, vores events og begivenheder, det som vi gør hos EcoEgo. Hvis du har spørgsmål, er du altid velkommen til at kontakte mig eller vores team ved at ringe, sende en e-mail, kom ind i butikken, vi vil meget gerne møde jer, se jer her i butikken. Ellers, velkommen til vores lille grøn verden, og ja, god fornøjelse.